Værsgo, Hans. Tak for det. Og tak for invitationen til at komme her i dag. Det er jo sådan benhårdt at skulle underholde en time søndag morgen om noget så spændende som forsikringer og bestyrelsesansvar. Men I er nødt til at være vågne, fordi jeg vil sige, at det her det er normalt et 6-timers kursus, som vi kører igennem på en time her, så det bliver hurtigt og lige på. Men det skal ikke forhindre jer i at stille spørgsmål. Ja. Jeg kan sende den til... Kan I sende dem ud, hvis jeg sender dem? Ja. De bliver sendt rundt på mail bagefter. Godt, men mit navn er Hans Stavnsager, og til daglig arbejder jeg som seniorrådgiver og seniorkonsulent hos Center for Frivilligt Socialt Arbejde, som er et videnscenter under Socialministeriet. Og det er blandt andet den type kurser her, som jeg tager rundt og laver rundt omkring i landet. I går var jeg i Ålestrup i Himmerland, så vi får set lidt af landet her i øjeblikket. Godt. Som sagt, bestyrelsesansvar og forsikringer er det, som vi skal nå omkring. Hvis I har spørgsmål, så inden I rækker hånden op med det samme, så tager vi dem løbende hen ad vejen. Det, der gør det lidt, kan man sige, både spændende, men også vanskeligt at arbejde med foreninger på det juridiske område, det er jo, at vi har ikke nogen foreningslovgivning i Danmark. Det er der mange andre lande, der har, men i Danmark har vi ikke nogen lovgivning, som regulerer foreninger. Så det vil sige, at der ikke er noget sted, man kan slå op og se, hvad skal der til for, at vi er en forening? Hvor mange skal der sidde i bestyrelsen? Hvad skal der stå i vedtægterne osv.? Det har vi ikke. Så når folk ringer til mig og spørger, hvad skal der til for, at vi er en forening, så er svaret, hvad synes I selv? Jeg skal så tilføje her, fordi det spørgsmål kommer næsten altid, eller den kommentar kommer næsten altid, at der er jo nogle lovgivninger, der siger noget omkring, hvis man skal have tilskud som forening, så kan der være nogle krav, man skal leve op til. Men der er ikke nogen, der tvinger en til at søge tilskud fra det offentlige. Vi har omkring 100.000 foreninger i det land her. Det er langt under halvdelen, der får penge fra det offentlige. Flertallet af foreningerne får ikke en krone, og de kan sådan set gøre praktisk talt, som de har lyst til. Så det betyder også, at når vi kigger på juraen omkring foreninger, så det, der regulerer foreninger, det er alle mulige andre lovgivninger. Så man skal altså over kigge i anden lovgivning for at se for eksempel sådan noget som bestyrelsesansvar. Det, der regulerer bestyrelsesansvaret i foreninger, det er faktisk selskabslovgivningen. Altså den lovgivning, der regulerer anpartsselskaber, aktieselskaber osv. Fordi når der kommer en sag om bestyrelsesansvar i en almennyttig forening, så siger domstolene, jamen det tætteste vi har, det der fortæller os noget, det der ligner mest, det er den her selskabslovgivning, hvor der er regler om bestyrelsesansvar. Så derfor gør domstolene det, at de tager, kan man sige, de regler, der ligger derovre, og siger, okay, så synes vi, de gælder nok i store træk også for foreninger. Så det vil sige, i teorien i hvert fald, så kan vi vende tilbage til praksis bagefter, men i teorien, så gælder der de samme regler for bestyrelsesansvar i en brevdueforening, som der gør i Novo Nordisk. Det juridiske grundlag er fuldstændig det samme. Så hvad betyder det så? Jamen det betyder for det første, at bestyrelsen er ledelsen og har derfor ansvaret for foreningens drift. Og der er ikke nogen undtagelser for det. Bestyrelsen er ledelsen, punktum. Det vil sige, uanset hvad der sker i foreningen, uanset hvem det er, der har gjort et eller andet forkert, hvis der er nogen, der har gjort noget forkert, så er det bestyrelsen i sidste ende, der sidder tilbage med ansvaret. Så som bestyrelsesmedlem, så kan man ikke fraskrive sig det ansvar. Når man sidder i bestyrelsen, så er man per definition ansvarlig for, hvad der foregår i foreningen, og for alt, hvad der foregår i foreningen. Så det er sådan, det er. Det betyder blandt andet, at, som jeg også har skrevet her, bestyrelsen kan godt uddelegere opgaver, men den kan ikke uddelegere ansvar. Og igen, så er det selvfølgelig en sandhed med modifikationer. Fordi selvfølgelig kan man godt uddelegere ansvaret også. Man kan godt sige, at der er et udvalg her, der får ansvaret for at stå for sommerfesten i foreningen, for eksempel. Men hvis det udvalg kommer til at bruge alt for mange penge i forhold til det, som der er i foreningskassen, så er der altså stadigvæk bestyrelsen, der har ansvaret for det. Fordi så vil man sige, at bestyrelsen har ikke enten ikke sat præcise nok rammer op for udvalgets arbejde, eller har ikke kontrolleret udvalget godt nok, hvis det har fået rammer, man kunne gå ud over dem. Så det er altså ikke nok, kan man sige, at når man uddelegerer opgaver og uddelegerer ansvar i en forening, så skal man altså sørge for også at kontrollere, at det, man uddelegerer til, rent faktisk lever op til ansvaret.
Og det kan man så diskutere, hvor tæt skal man følge dem. Det er jo ikke sådan, man skal stå hver dag og kigge folk over skulderen og se, om de gør det. Men på en eller anden måde skal man have en fornemmelse af, at der er styr på det. Ja, der er nogen, der ringer her med et spørgsmål. Ja. Det er et eller andet udvalg, der ringer og siger, at de ikke vil være ansvarlige for sommerfesten alligevel. Nej, hvad betyder det i praksis? Jamen det betyder, at for eksempel sådan noget som økonomi, det er jo en ledelsesopgave at sørge for, at økonomien, at der er styr på den. Og det betyder, at hvis man sidder som bestyrelsesmedlem, så kan man altså ikke undskylde sig med at sige, jamen vi hørte aldrig noget om økonomien, vi vidste ikke, hvad der foregik. Kassereren meldte aldrig tilbage. Altså igen, man har pligt til at kontrollere, og man har pligt til selv at opsøge de informationer, der er nødvendige som bestyrelsesmedlem. Så det, der så er det gode ved det, det er det næste, jeg har skrevet her, det er, at hovedreglen juridisk i forhold til bestyrelser, det er, at bestyrelsen hæfter som udgangspunkt ikke for foreningsforpligtelser. Det er også det, vi kalder, at der er vandtætte skotter imellem foreningsøkonomi og vores private økonomi. Så udgangspunktet er altså, at der er ikke nogen sammenhæng. Foreningen ejer sine ting, har sin formue, og vi ejer vores ting og har vores formue og vores forpligtelser. Så som udgangspunkt behøver man altså ikke at være nervøs for, hvis man går ind i en bestyrelse i en forening, der skylder en del penge væk, så er det ikke sådan, at man behøver at være nervøs for, som udgangspunkt, at man selv kommer til at kunne risikere at skulle betale de penge, hvis du foreningen ikke kan det. Det er to helt forskellige kasser. Men, som i alle gode regler, så er der en undtagelse, eller to undtagelser er der faktisk her. Sådan er det altid med jura, der er altid undtagelser. Fordi det der med, om bestyrelsen kan komme til at hæfte, det kan ændre sig, hvis bestyrelsen enten handler uansvarligt eller groft uagtsomt. Og så er det gode spørgsmål selvfølgelig, hvad er uansvarligt og groft uagtsomt? Altså hvis vi tager det uansvarlige først, det er det letteste at forstå. Fordi det er der, hvor bestyrelsen bevidst gør noget, der påfører nogen uden for foreningen et tab. Hvis nu vender vi tilbage til sommerfesten. Hvis du at kassereren kommer til bestyrelsesmødet og siger, kassen er tom. Vi har brugt hver en krone. Der er simpelthen ikke flere penge tilbage. Vi skylder til højre og venstre. Medlemmerne har betalt deres kontingent, og kommunen har betalt deres tilskud. Der er simpelthen ikke noget at komme efter. Og så man som bestyrelse alligevel siger, men vi vælger at holde vores sommerfest, fordi det er nu så hyggeligt. Og vi køber øl og vand på kredit, og vi køber slagteren for at levere smørbrød til den, og vi køber musikken der og regner med, at der kommer nok nogen, der betaler bagefter. Så handler vi ikke længere ansvarligt. Det er jo til at forstå, ikke også? Fordi alle dem, som vi går ud og køber noget af, de kommer til at lide tab, fordi foreningen kan ikke betale. Der er ikke penge i kassen, så det, der så sker, det er jo, foreningen går konkurs. Det er så, hvad det er, fordi det, der foreninger, der gør hvert år, der er masser af foreninger, der går konkurs, ligesom der er virksomheder, der går konkurs, uden det betyder noget for bestyrelsen. Men i den situation, der har vi jo ikke handlet i god tro længere som bestyrelse. Vi har købt ting, som vi vidste, vi ikke kunne betale med foreningens midler. Og i den situation, der kan dem, som der lider tabet, rejse en sag imod os som bestyrelse og prøve at gøre os personligt ansvarlige. Så der skal altså noget til, kan I godt høre. Der er nogen uden for foreningen, der skal tabe penge. Og de skal tabe så mange penge, så de gider at køre en retssag. Og de skal også, det er også dem, der har bevisbyrden. Det er dem, der skal bevise, at I har handlet uansvarligt. Det er ikke jer, der skal bevise, at I har handlet ansvarligt. Men hvis de kan se, der ligger et referat, hvor der står, vi køber bare ind på kredit til sommerfesten, så er det selvfølgelig en rygende pistol i sådan en sag. Og så i den situation, der kan man altså blive dømt til at hæfte personligt som bestyrelsesmedlem for foreningens forpligtelser. For det, der kan man sige, som foreningen ikke kan betale. Så det er det uansvarlige, som sagt, det er sådan relativt let, synes jeg selv, at forstå, hvornår. Det ved vi jo også godt med vores egen økonomi, hvornår vi handler ansvarligt og uansvarligt. Man kan sige, der hvor det bliver lidt mere besværligt, det er, hvis vi går op i, kan man sige, en lidt større forening. Lige så snart vi kommer op, eller lad mig starte et andet sted og sige, det her, når vi taler omkring små foreninger, lokale foreninger uden ansatte, med en lille omsætning. Reglerne gælder stadigvæk, men det vil næppe nogensinde blive, kan man sige, det vil ikke ske simpelthen, at vi rejser sager om bestyrelsesansvar. Blandt andet fordi dem, der skal gøre det, det skal kunne betale sig, som sagt. Der er ikke nogen, der vil rejse sig om bestyrelsesansvar, hvis det er 2.000 kroner, det handler om. Man skal op i en vis størrelse, før det kan betale sig og føre det igennem retssystemet. Men der, hvor det bliver rigtig relevant, det er, hvis man for eksempel sidder i en landsorganisationsbestyrelse, hvor der er ansatte.
Dels fordi det betyder, at vi har en større omsætning selvfølgelig, men det betyder også, at vi har et arbejdsgiveransvar. Og igen, det arbejdsgiveransvar, man har, hvis en forening har lønnet ansatte, det falder også tilbage på bestyrelsen. Det er bestyrelsen, der er arbejdsgiveren. Så der, hvor det kan blive besværligt, det er, jeg selv oplevede det faktisk en gang for en del år siden, jeg sad i bestyrelsen for en landsorganisation, der havde lavet nogle rigtig dumme dispositioner i forhold til at lease kopimaskiner. Det var der en periode, der var nogle meget smarte kopimaskinesælgere, som var vældig interesserede i at lease maskiner ud til alle mulige foreninger, og det kom man til at betale dyre domme for. Så vi stod med et stort underskud, og vi stod med en negativ egenkapital. Og i den situation, der skal man som bestyrelse virkelig vurdere, man skal jo kigge hinanden dybt i øjnene og sige, tror vi på, at vi kan få den her forening til at overleve? Altså tror vi på, at vi kan skaffe pengene til at betale enhver sit? Fordi hvis ikke vi gør det, så skal vi fyre vores ansatte. Fordi igen, hvis vi ikke tror på, at vi kan køre foreningen videre, og lade være med at fyre vores ansatte, så påfører vi en tredje part et tab. Det her tilfælde lønmodtagernes garantifond. Fordi hvis vi går konkurs, så er det lønmodtagernes garantifond, der betaler lønnen i opsigelsesperioden. Og hvis ikke vi har handlet ansvarligt og sørger for at få opsagt personalet inden for de frister, der nu ligger, jamen så påfører vi dem et ekstra tab. Så det er en svær situation at stå i, altså, fordi det var jo sådan virkelig på grænsen til, troede vi på, at vi kunne køre videre, eller troede vi ikke på det. Og der må man kigge hinanden dybt i øjnene og sige, okay, hvis vi tror på det, så skal vi virkelig, virkelig være i god tro. Vi skal virkelig tro på det. Og så skal vi selvfølgelig gøre noget også, for at foreningen overlever. Så jeg vil sige, der er to, hvis man har ansatte, og kommer i sådan en situation, hvor man ligger på grænsen til, kan vi køre videre, eller kan vi ikke, så skal man virkelig være opmærksom på det. Fordi der er to instanser, der sådan af principielle årsager godt kan finde på at køre sager om bestyrelsesansvar, selvom det måske ikke kan betale sig økonomisk. Og det er lønmodtagernes garantifond, og det er skat. Hvis man skylder dem penge, hvis der bliver en konkurs, og de tror på, at der har været et eller andet flider med, at bestyrelsen ikke har handlet ansvarligt, så kan de meget vel finde på at føre en sag, også selvom der måske ikke er penge i det. For at, kan man sige, sende signal. Så det er det uansvarlige. Det er, når vi gør noget, som vi ved, det burde vi nok ikke have gjort. Det groft uagtsomme, det er sådan lidt mere besværligt, fordi groft uagtsomt, det handler om, det er de steder, hvor vi skulle have gjort noget, men vi undlader at gøre det, fordi vi ikke vidste, at vi skulle gøre det. Det lyder måske lidt kryptisk. Men altså, det er jo der, kan man sige, det at være, for eksempel at være arbejdsgiver, det kræver, at man har noget viden omkring det regelgrundlag, der ligger. Og for at sige det populært, der er grænser for, hvor dum man må være som arbejdsgiver. Det er lidt ligesom med færdselsloven. Det nytter heller ikke noget, at man bliver stoppet på motorvejen for at køre 160, at man så påstår, at man ikke vidste, der var 110. Altså, man ikke kendte færdselsloven. Det er ikke nogen undskyldning, at man ikke kender færdselsloven. Og sådan er det også med reglerne omkring bestyrelsesansvar. Groft uagtsomt, det kan for eksempel være, lad os tage situationen igen, hvor vi har ansatte i vores forening. Hvis man har lønnet ansatte, det er sådan set, uanset om man er forening, eller virksomhed, eller privatperson, så skal man have det, der hedder en lovpligtig arbejdsskadeforsikring. Det vender vi tilbage til under forsikringsdelen. Men det er simpelthen lovgivning, der siger, det skal man have som arbejdsgiver. Hvis en lønmodtager kommer til skade, så skal der være en forsikring, der dækker vedkommende. Og det er sådan en situation, hvis man nu ansætter en medarbejder i en forening, og det er også kun, selvom det kun er 2 timer om ugen til at gøre rent, hvis det er lønnet ansat, så skal den forsikring være tegnet. Så hvis man ansætter en medarbejder i en forening, og vedkommende kommer til skade, og der ikke er nogen forsikring tegnet, så den der vedkommende kommer til skade, vil så få sin erstatning, fordi der er en fond, der sørger for det. Men så vil man jo sende kravet videre til foreningen. Den erstatning, og det kan være flere millioner kroner, når vi taler arbejdsskader, hvis det er alvorlige arbejdsskader, det krav vil blive sendt videre til foreningen. Og hvis foreningen ikke har penge på bogen til at betale det, og det vil den jo tit og ofte ikke have, så vil kravet blive sendt videre til bestyrelsen. Og der vil bestyrelsen blive dømt til at betale det ud af egen lomme. Fordi man siger, når man er arbejdsgiver, lovpligtig arbejdsskadeforsikring, det er så grundlæggende, det skal man vide. Der kan man ikke komme og sige, det vidste vi ikke. Eller det kan man godt, men det hjælper bare ikke noget. Så er vi over i det groft uagtsomme. Der, hvor man skulle have vidst noget, men ikke gjorde det, og derfor undlod. Ja? Der er et spørgsmål omkring revisorer, og hvis revisorerne har sagt god for regnskabet. Revisorer er hjælpere, det er rådgivere for bestyrelsen. Det gælder sådan set uanset, om det er professionel revision, eller om det er en valgt revision, eller en kombination af begge dele. Det er rådgivere for bestyrelsen, men det friholder ikke bestyrelsen fra ansvar.
Altså, jeg har set mange, eller ikke mange, men jeg har set en del eksempler på, og det kan jo virke helt urimeligt, hvis man i en frivillig organisation med en frivillig bestyrelse betaler i dyre domme for en professionel revisor til at gennemgå regnskabet. Hvis det viser sig, at de oplysninger, der ligger i regnskabet, er forkerte, så er det stadigvæk bestyrelsen, der hæfter for de oplysninger. Det vil sige, at bestyrelsen skal sådan set godkende regnskabet før revisor, sådan set påtegner regnskabet? Nej, det man normalt vil gøre, det er, at der bliver lavet udkast til regnskab fra kassereren, så vil revisor komme ind over det, kigge det igennem og lave en revisionsberetning til bestyrelsen. Den revisionsberetning, det er en del af det grundlag, man har som bestyrelse for at vurdere, jamen er det regnskab godt nok til, at jeg vil skrive under på det som bestyrelse eller ej. Så det vil være den normale, kan man sige, sådan forretningsgang i det, så at sige. Men det, I skal lægge mærke til, det er, hvis I er en forening, hvor I har en professionel revision, så vil revisionen typisk lave det, eller det gør de ved siden af, at de laver en revisionspåtegning på regnskabet, så laver de også det, der kalder en revisionsprotokol. Og revisionsprotokollen, det er der, hvor revisionen meddeler til bestyrelsen, hvor det er, de oplever, der er nogle problemer, som bestyrelsen bør tage sig af. Men jeg oplever nogle gange, at når man kommer ind i en som frivillig i en bestyrelse, så regner man med, igen når vi har en professionel revision, så regner man med, at den revision også, kan man sige, har opgaven med at handle på de problemer, de opdager, der måtte være i foreningen. Men det har de ikke. Hvis I læser revisionsprotokollen, så vil I opleve, at den indeholder nogle anbefalinger til bestyrelsen om, hvad bestyrelsen skal gøre. Men det er bestyrelsen, der skal gøre det. Fordi det er bestyrelsen, der er ledelsen. Og det betyder også, kan man sige, at revisionsprotokol er både godt og skidt, så at sige, for en bestyrelse. Fordi det betyder jo, at man får en liste over, hvad er der problemer, som vi skal handle på. Men det betyder så også, hvis ikke man handler, så kan man ikke længere påstå, at man har i god tro. Hvis man har fået at vide fra revisionen, at I har altså et problem med, at der ikke er en løbende opfølgning på jeres kasseklæde, for eksempel, eller hvad det nu kan være, så er det den rygende pistol jo, hvis det skulle komme til en sag om bestyrelsesansvar. Fordi der vil kreditorerne kunne gå ind og sige, jamen I har jo fået det at vide. Jeres egen revision, jeres egen rådgiver har sagt, her er et problem, som vi vil handle på. Så derfor er det meget vigtigt at forstå, at en revision er en rådgivende funktion for en bestyrelse. Men de gør ikke noget, med mindre bestyrelsen siger til dem, de skal. Ja? Der bliver spurgt om, hvis man både har en professionel revision, og så nogle valgte revisorer, interne revisorer, hvad så? Og man kan sige, i virkeligheden ændrer det ikke særlig meget, i hvert fald ikke for bestyrelsen. Så har man sådan set bare to sæt rådgivere. Man har en professionel revision, der typisk vil gå igennem bilagene og de tekniske ting, og se om det lever op. Hvis der er en regnskabsbekendtgørelse, en revisionsbekendtgørelse, hvis man får offentligt tilskud, så vil der typisk være nogle regler, som man skal leve op til fra det offentlige. Det er sådan noget, en professionel revision vil gå ind og kontrollere. De interne revisorer, i hvert fald de fleste foreninger, deres rolle vil mere være sådan, hvad skal man sige, tillidsrepræsentanter for medlemmerne, der tjekker, om har bestyrelsen spist for store frokoster, har man brugt pengene til det, som generalforsamlingen vedtog, man skulle bruge det til. Så men igen, begge har en rolle som rådgivende for bestyrelsen. De kan ikke overtage noget af bestyrelsesansvaret, uanset hvilken konstruktion der er der. Ja, jeg var lige tænkt på, hvis det er, at man siger, at der er kommet påtegninger, og man har haft det bare nogle generalforsamlinger og udgivet regnskab. Det gør bestyrelsen. Man kan ikke, igen, bestyrelsen kan ikke uddelegere ansvaret til en generalforsamling. Selvom generalforsamlingen har sat ja for regnskabet, så er det stadigvæk bestyrelsen, der juridisk har ansvaret for det. Det er også, kan man sige, det positive i den historie er jo, at hvis der nogensinde kommer sager omkring et eller andet, at foreningen går konkurs og ikke kan betale en værd sit, det vil aldrig nogensinde kunne falde tilbage på medlemmerne. Altså medlemmerne vil aldrig kunne komme til at hæfte for en forenings forpligtelser. I værste fald så er det bestyrelsen og kun bestyrelsen. Det er heller ikke supplanter, altså det er heller ikke revisorer. Juridisk er det kun bestyrelsen, der kan gøres personligt ansvarlige i de her situationer. Ja. Det vender vi lige tilbage til, fordi det er et meget relevant spørgsmål, men jeg tager det lige under forsikringsdelen. Tak. Ja. Hvis du kigger på den tekst her, der står, så frem bestyrelsen vedtager årsregnskabet ikke, i det nuværende form, vil vi som konklusion på vores revision forsyne årsregnskabet med en revisorpåtegning uden forbehold eller supplerende oplysninger. Det vil sige, at revisorfirmaet siger, at bestyrelsen skal
skal godkende regnskabet, før vi påtegner regnskabet. Nej, altså rent teknisk laver de det, der hedder en forudsætningsvis godkendelse. Det vil sige, i fald at I godkender regnskabet her i dag, så har de sådan set givet deres godkendelse. Men det er jo selvfølgelig, kan man sige, det er jo fordi, at revisorerne har selvfølgelig også en respekt for det medlemsdemokrati, der er. Hvis nu I her i dag ikke godkendte regnskabet, og kom tilbage og sagde, at det er en anden udgave af regnskabet, så skulle revisionen selvfølgelig gå igennem det igen. Der er jo ikke en ret om det, så bestyrelsen. Okay, bestyrelsen. Så skal jeg lige have mine briller på. Det er meget normalt at lave sådan en forudsætningsvis godkendelse. Altså, det er rent praktisk. Det er rent praktik. Ja, men det igen, kan man sige, det er rent nok det bestyrelsen, men altså, det er jo, fordi man siger, hvis nu bestyrelsen vender tilbage og siger, at vi er ikke enige i den regnskabsopstilling, der er, vi er ikke enige i de kolonner, altså den måde, man har delt indtægter og udgifter op på, så skal revisionen selvfølgelig ind over og kigge på det igen, for at de kan godkende det. Så det der er en helt normal påtegning i politisk, eller i demokratisk organiserede politisk styrede organisationer. Det har det ikke. Fordi kassereren er bare et bestyrelsesmedlem. Altså rent teknisk er der ikke noget, der hedder, igen juridisk er der ikke noget, der hedder formand eller kasserer eller næstformand. Man er bestyrelsesmedlem. Enten er man bestyrelsesmedlem, eller også er man ikke. Og ansvaret er fuldstændig det samme, uanset hvilken post man har, uanset hvordan man har fået den. Nå, nu kommer der mange højner her. Der er nogle kasserer, der bliver glade her. Ja. Vi har en kasserer, der ikke er medlem af bestyrelsen. Ja. Det står i vores vedtægter, at dette er muligt, og hun skal møde til møde osv. Har det nogen indflydelse på det? Det betyder, at hun har ikke noget juridisk ansvar. Ja. Men så er der altså ikke nok noget der regnskab orienteret på regnskabsudvalget. Det er bestyrelsen, der skal orienteres hver gang, ikke? Det er bestyrelsen, der hæfter, ja. Og derfor er det bestyrelsen, der skal godkende regnskabet. Det der kører med regnskabsudvalget bare orienteret, det er sådan set ikke. Altså jeg vil sige, at der er i nogle få tilfælde, hvor forretningsudvalget er så store og har så meget indflydelse, som er rent juridisk, vil sige, det er i virkeligheden bestyrelsen. Altså jeg har selv siddet i en landsorganisation, hvor der sad 60 mennesker i bestyrelsen, og sad vi 9 mennesker i forretningsudvalget. Og der er rent juridisk, vil man det at have vurderet at sige, okay, forretningsudvalget er i virkeligheden rent juridisk en bestyrelse, selvom vi så kalder det noget andet. Men det er nogle organisationer, de vedtægter, der siger, at man skal vælge nogle folkevalgte revisorer. Kan man så undlade de folkevalgte revisorer skrive under på regnskab til medlemmerne på orienteringen? Altså det kan man jo godt undlade, det vil være usædvanligt, fordi hvis ikke at de ligesom, kan man sige, kigger regnskabet igennem og påtegner det, så er der ikke rigtig nogen grund til at have, vil jeg sige, folkevalgte revisorer. Men forskellen er, kan man sige, professionelle revisorer, de har nogle professionelle standarder, de skal leve op til. Så hvis de har revideret regnskab, skal de lave en påtegning, de skal lave en revisionsprotokol. Folkevalgte revisorer, det er jo noget, vi selv vælger. Så hvilken rolle de skal have, hvad de skal gøre, om de skal skrive under eller ej, det er op til os selv. Men som sagt, i mit hoved vil jeg sige, så giver det ikke så meget mening, hvis man er folkevalgt revisor og ikke skriver under. Ja, godt. Vi skal lidt videre. Groft uagtsomt, det har vi været inde på. Det der med, vi skal vide nogle ting. Bare lige som kort eksempel, der er sådan en ret berømt sag, fordi altså, grænsen kan jo være flydende. For hvad skal vi vide? Der var en ret berømt sag, det var også en tragisk sag, det var en fodboldklub, hvor man havde en frivillig bestyrelse, men ejede sit eget anlæg. Og en dag er der så en af trænerne, der siger til en af drengene, kan du ikke lige gå over og tænde for lysanlægget? Og det gør han så, og det er jo et stærkstrømsanlæg med sådan en projektør, og der er overgang i det, så han får stærkstrøm igennem sig, og han dør. Og der ligger boet efter den her dreng, ligger så sagen imod bestyrelsen, fordi det viser sig, at det her stærkstrømsanlæg har ikke været vedligeholdt efter forskrifterne. Der er jo nogle helt specifikke regler for, når man har stærkstrømsanlæg, hvor tit skal de efterses osv. Så spørgsmålet i domstolen er så, kunne bestyrelsen gøres ansvarlig for, at det her anlæg ikke var blevet vedligeholdt, som det skulle? Man fandt ud af, at det var ikke fordi, de var ansvarlige. Det var simpelthen fordi, de vidste ikke, der fandtes de regler. Der var ikke nogen i bestyrelsen, der kendte til de regler. Så spørgsmålet var det groft uagtsomt ikke at kende til stærkstrømsreglerne? Og i byretten, der blev de frikendt, og i landsretten blev de dømt, og så gik den til højesteret, fordi der var uenighed, og det var en principiel sag, og i højesteret blev de frikendt igen. Fordi højesteret sagde, at som almindelig bestyrelsesmedlem uden nogen særlig teknisk kendskab, der kunne man ikke forvente, at man kendte til de regler her. Men dermed siger højesteret jo så også, at hvis der sidder en elektriker med i den bestyrelse, så var de blevet dømt.
Så, men det er bare for at sige noget omkring, at selvom juraen er den samme, så kigger man altså alligevel i et eller andet omfang, kigger man også på de forudsætninger, man har som bestyrelsesmedlem. Og derfor vurderer man faktisk lidt forskelligt, alt efter en professionel virksomhedsbestyrelse, eller om det er en frivillig bestyrelse. Der er nogle ting, som man ikke forventer, at frivillige bestyrelser skal kunne. Men igen, så noget som arbejdsgiveransvar, de der helt grundlæggende ting omkring, arbejdsmiljølovgivning osv., det skal man kunne. Nå, lige til sidst, det snakker vi lidt om, det der med, bestyrelsen hæfter kollektivt og solidarisk, formand kan se osv., har hverken mere eller mindre ansvar. Altså det er, en bestyrelse er en bestyrelse, punktum. Der er nogen, der tror, at hvis nu resten af bestyrelsen er ved at beslutte et eller andet uansvarligt, og så jeg bare stemmer imod og får ført det ind i referatet, jeg har stemt imod, at så har jeg ikke noget ansvar længere. Sådan fungerer det ikke. Uanset om man har stemt for eller imod, uanset hvad man har fået skrevet i referatet, så lang tid man sidder i bestyrelsen, så har man bestyrelsesansvar. Den eneste måde at slippe for det på, det er ved at trække sig. Gå træde ud af bestyrelsen. Så hvis man mener, at resten af bestyrelsen er ved at foretage sig noget dybt uansvarligt, som kan risikere at ende i en erstatningssag, så er der ikke andet at gøre end at træde ud, hvis man vil være sikker på ikke selv at komme til at hænge på den. Det betyder også, at man er valgt fra det. Man har ansvaret for det øjeblik, man er valgt. Jeg har faktisk oplevet en sag med et bestyrelsesmedlem, der lige var blevet valgt på generalforsamling, når ikke at komme til det første bestyrelsesmøde, inden foreningen går konkurs, og han ender op i retten i en bestyrelsesansvarssag. Og hans forsvar var selvfølgelig, jamen jeg vidste ikke noget om, altså jeg var lige kommet ind, jeg vidste ikke noget om, hvad der skete. Jeg har ikke været med til at træffe nogen beslutninger. Og dommerens svar var at sige, det er ærgerligt, kære ven, du skulle have læst referater, du skulle have læst regnskaber, du skulle have sat sig ind i tingene, inden du sagde ja til at stille op. Fra det øjeblik, man er valgt, til det øjeblik, man træder ud, der har man bestyrelsesansvar. Uanset hvad man gør. Godt. Nu håber jeg ikke, at jeg har fået skræmt jer alle sammen væk fra bestyrelsesarbejdet. Forsikringer. Det bliver sådan en ret kort gennemgang af nogle forskellige forsikringer. Vi kan lige starte med det, der hedder en bestyrelsesansvarsforsikring, fordi nu har vi lige talt bestyrelsesansvar, og det medfører nogle gange, når jeg er ude og holde det foredrag her, eller den her lavede kursus, så er der nogen, der siger, at der er ikke noget, der hedder bestyrelsesansvarsforsikring. Jo, det er der. Og den kan man godt tegne, men for det første skal man jo vurdere, hvor stor er risikoen, som er alle forsikringer. Igen, de fleste frivillige lokale foreninger, hvor der ikke er ansat, der er det ikke relevant. Og det, man også skal være opmærksom på, det er, at det dækker eventuelt personlig erstatningsansvar, som bestyrelsesmedlem må blive dømt, som følger uagtsomhed. Det er altså kun uagtsomhedsdelen, en bestyrelsesansvarsforsikring dækker. Det er ikke uansvarlighed. Så det er kun... Altså, det kunne ellers være fint. Så kunne man jo bare, kan man sige, oprette en virksomhed eller en forening, så han lige så uansvarlig, som man har lyst til, og så tør regningen af på forsikringen bagefter. Sådan er det selvfølgelig ikke. Så... Det, som sagt, altså, hvis man har ansatte, hvis man har en omsætning op i nogle 100.000 og måske over 1 million, så kan man overveje det. Men jeg vil stadigvæk sige, at det er altså ikke noget must. Man skal også kigge på risikoprofilen. Altså har man en sund egenkapital, har man en relativt sikker indkomst, så er det måske ikke relevant at bruge penge på. Det er ikke den første forsikring, jeg vil bruge penge på i en forening. Lad mig sige det på den måde. Men det er bare for at nævne, den er der. Så kan man jo overveje det, ligesom med alle mulige andre. Ja. Men det vender vi tilbage til. Det der med, hvis frivillige kommer til skade, det vender vi tilbage til. Det her, det er kun bestyrelsesansvar, det her handler om. Det handler ikke omkring noget omkring frivillige, eller hvis man ejer noget, osv. Ja. Der er ikke noget, der hedder bonus eller honorar. Lige så snart man udbetaler kontanter til nogen, så er de lønnet ansat. Der er ingen undtagelser. Der er noget, der hedder skattefri godtgørelser. Hvis man kører, så kan man få kilometerpenge. Eller hvis man bruger sin egen telefon som bestyrelsesmedlem, så kan man få telefonpenge op til en vis grænse. Men bortset fra de der meget få områder, og det skal være en godtgørelse, altså det skal være en udgift, som modsvarer det. Bortset fra det, så er der ikke nogen undtagelser. Så hvis man udbetaler kontanter, eller i øvrigt også gavekort, det gælder også som kontanter til folk, så er de ansat.
Nå. Og det skal opgives. Og der skal betales skat. Ja. Naturalier, altså det med gaver, det er sådan lidt, altså der er en eller anden undergrænse. Vi kan ikke helt finde ud af, vi kan ikke helt få skat til at sige præcis, hvor grænsen er. Men altså en flaske rødvin til en frivillig, det er ikke skattepligtigt. Men seks flasker rødvin vil formentlig være det, når man spørger skat. Der er en grænse. Jeg siger det bare. Jeg refererer bare, hvad skat siger, når vi snakker med dem. Nå. Nu kommer vi til det besværlige. Det der med, hvis du vi har frivillige eller medlemmer i vores forening, som gør et eller andet for foreningen, og de kommer til skade, hvilken forsikring dækker så? Og skal vi have en forsikring? Det var også lidt det, som du spurgte om, kan man sige. Det, der gør det her besværligt, det er, at i nogle situationer, så skal både medlemmer og frivillige være dækket af den her lovpligtige arbejdsskadeforsikring. Fordi i nogle situationer, der betragtes de som ansatte, og skal derfor forsikres på linje med ansatte. Det, der kan man sige er problemet her, det er det, som jeg har skrevet øverst, det er, at det, der står i arbejdsskadelovgivningen, det er, at forsikring skal tegnes, hvis man, og nu citerer jeg, udfører arbejde for andre. Der står ikke at udføre lønnet arbejde for andre. Der står udføre arbejde for andre. Og det gør altså, at det her, det er uden sammenligning det mest besværlige, ikke alene forsikringsområdet, men i det hele taget juridiske område for foreninger. Fordi det efterlader nogle meget store gråzoner. Men for at tage det, kan man sige sådan meget i overskrifter. Der er forskel på, om det er medlemmer af en forening, som udfører opgaver, eller om det er frivillige, som ikke er medlemmer af foreningen. Det er også to forskellige grupper, når vi kigger på det her. Medlemmer, der kigger man primært på, om de udfører opgaver, der ligger uden for det normale i foreningen. Hvis de gør det, så skal de forsikres. Arbejdsskadestyrelsen, som er dem, der er myndighed på området, de har nævnt nogle forskellige sager, nogle konkrete sager. En af de sager, de nævner, det er et bestyrelsesmedlem i en forening, som gør rent i foreningens lokaler. Og hun kommer så til skade, og det bliver anmeldt som en arbejdsskade, og hun får en erstatning. Fordi de siger, at hun var den eneste i den forening, der rent faktisk gjorde rent i lokalerne. Hvis nu hele bestyrelsen havde gjort rent, så ville man nok have sagt, jamen så er det en generel opgave, som ligger som en naturlig del af et medlemskab. Men i og med, at hun er den eneste, der udfører den opgave, så betragter man hende som ansat, også selvom hun er bestyrelsesmedlem. Så hun skal forsikres under arbejdsskadelovgivningen. Man regner typisk ud på sådan i forhold til antal årsværk. Altså man omregner antal timer til, hvad der svarer til et fuldtidsårsværk. Og et fuldtidsårsværk koster typisk 800-1000 kroner. Så, og der er mange foreninger, kan man sige. Eller mange frivillige. Der er mange timer i. Det er jo sådan godt og vel 2000 timer. Så det er ikke, fordi det er så voldsomt. Men det er jo vigtigt, fordi det er lovgivet. Altså igen, alle andre forsikringer nærmest, det er jo et valg, om man vil have dem eller ej. Men lige præcis den her forsikring, det er en lovgivning, der siger, at man skal have den. Og det er også derfor, som jeg sagde før, det er der, der risikerer at falde tilbage på bestyrelsen, hvis den skulle være tegnet, men ikke er blevet det. Der var lige hernede. Ikke hvis de er medlemmer, og ikke hvis det er sådan en fælles arbejdsdag, hvor der er sådan en pæn del af medlemmerne, der udfører det. Hvis du der kun var et enkelt medlem af andelsboligforeningen, der påtog sig at skifte taget, for eksempel, så ville man skulle tegne den. Men når det er en fælles arbejdsdag, så nej, det skal man ikke. Men det betyder ikke så meget, om det er et eller to arrangementer om året eller mange. Det, der betyder noget, det er, at det er noget, flere medlemmer, mange medlemmer, er fælles om at gøre. I så tilfælde skal der ikke tegnes forsikring. Men hvis der er et enkelt medlem eller to, som laver nogle helt specielle opgaver, som resten af medlemmerne ikke laves, og som ikke ligger inden for formålet i foreningen, så er det, man muligvis skal tegne forsikring. Jeg tror, det var her først, og så her bagefter. Så lige så snart han får vederlag, så er han ansat. Alle, der får løn, er per definition omfattet af den lovgivning her. Det er lige meget, hvis han får løn, så er han ansat. Uanset om han er medlem eller ej.
Lige så snart I udbetaler penge til ham, så er han ansat, og så er han under arbejdsskadelovgivningen. Ja, jeg kan lave, det er rigtig nok, hvis han er registreret i en altså hvis han selv er registreret personligt eller har en virksomhed, så kan han skrive en faktura. Det er noget andet. Men så skal der ligge en faktura med et CVR-nummer på. Så vender vi tilbage til den. Det tager vi lige bagefter dem, der ikke er medlemmer. Fordi så er vi over i nogle andre regler. Fordi i princippet, så er det jo faktisk billigt at give dem en medlemskab. Ja, men det kunne man godt, men det kan man vælge at gøre. Men vi vender lige tilbage til ikke-medlemmerne bagefter. Der var lige et spørgsmål hernede også. Altså, jeg havde jo håbet på, at det der spørgsmål med kommunerne ikke kom for at spare lidt tid. Den korte udgave er, kommuner, hvis de har frivillige, der arbejder for dem, nu kan man jo ikke være medlem af kommunen, så det er jo ligesom udelukket her. Men hvis de har frivillige, der udfører opgaver for kommunen, som ligner lønnen, der arbejder så meget, så skal de have en arbejdsskadeforsikring, eller de kan være selvforsikrede også kommuner. Men altså arbejdsskadelovgivningen gælder for kommuner, ligesom den gør for alle andre. Det, som kommunerne ikke må tegne, det er kollektive ulykkesforsikringer. Og kollektive ulykkesforsikringer, det er dem, der kan tegne dem, der ikke er omfattet af arbejdsskade. Altså først så ser vi på, hvem er omfattet af arbejdsskade i lovgivningen. Der skal kommuner også, det skal de sørge for, at de er omfattet, at der er en forsikring på en eller anden måde, der dækker dem. Så er der den gruppe, der så ikke er omfattet. Der kan man vælge som forening og sige, vi vil gerne tegne en kollektiv ulykkesforsikring, som giver en eller anden dækning. Og det er den, at kommunen ikke må tegne. Men i øvrigt så ligger der et lovforslag i høring lige i øjeblikket, der gør, at fra 1. januar må de formentlig godt alligevel. Nej, 1. juli næste år bliver det. Hvis loven vedtages, så bliver det ændret, så kommunerne godt må. Men arbejdsskade, det gælder for alle. Det gælder også for kommuner. Og det er der også kommuner, der er misforstået. Så det har vi brugt meget tid på at prøve at forklare dem. Altså igen, så er vi over i, hvis vedkommende, kan man sige, er registreret og giver en faktura, så skal I ikke. Fordi så er det vedkommendes eget ansvar. Så er man jo ansat hos sig selv, så er vedkommende ikke ansat hos jer. Men hvis det er, kan man sige, en sanger, der kommer, og I udbetaler igen, kan man sige, et beløb, et honorar i en eller anden størrelse. Ja. Okay. Ja, men så er det fordi, de ikke, kan man sige, er registreret som selvstændig erhvervsdrivende. Fordi hvis de er det, så har de selv forsikringsforpligtelsen. Så, ja. Men, ja, det, okay, lige præcis, det skal jeg ikke gøre mig klog på, ikke også? Altså, men altså, man kan jo tegne, hvad forsikring man vil. Altså igen, en kollektiv ulykkesforsikring, det kan man jo også tegne, kan man sige. Hvis man vil det, så kan man jo gøre det. Man kan tegne det på sig selv, man kan tegne det på sin kone, man kan tegne det på naboen, hvis man har lyst til det. Jeg skal lige fortælle naboen det, inden man gør det. Men altså, der er jo ikke nogen begrænsninger på, hvad man kan tegne den type forsikringer. Men arbejdsskadeforsikring, det er nogle objektive forhold, der afgør, om man skal være dækket, og det er også nogle objektive forhold, der afgør, om man, kan man sige, får anerkendt en arbejdsskade. Det er ikke det enkelte forsikringsselskab, der afgør, om en arbejdsskade er en arbejdsskade. Det er arbejdsskadestyrelsen. Så, og dækningen vil jo også altid være den samme her. Nå, det var medlemmer. Kort udgave af medlemmer. Så kommer vi til frivillige. Dem, der ikke er medlemmer af foreningen, men gør et eller andet for den, uden at få løn, uden at få penge for det, vel at mærke. Der kigger man på, er der nogen, der instruerer de frivillige i det, de laver? Altså, er der nogen, der fortæller, hvordan det skal udføres? Det er i lovgivningen, der kalder man det her for en instruktionsbeføjelse. Altså, er der nogen, der har lov til, ret til, adkomst til at fortælle den frivillige, nu skal du gøre sådan og sådan og sådan? Skal jeg have den tættere på? Hvis I kan finde ud af det, så skal man jo ikke. Altså, men det er noget af det, man kigger på. Man kigger også på, er der et formelt over underordningsforhold? Altså, er der noget, der ligner det her arbejdsgiver-lønmodtagerforhold? Er der en leder i foreningen, som kan sige til de frivillige, nu skal I på det tidspunkt gøre sådan og sådan, og I skal udføre det på den måde? Og udfører de egentlig arbejdsopgaver, som foreningen ellers skulle have lønnet ansat til? Altså, erstatter de noget, som der i andre situationer ville have været lønnet ansat, der gjorde? Og får den frivillige selv noget ud af indsatsen. Hvis de gør det, så tæller det imod en arbejdsskadeforsikring, men hvis de gør det alene for foreningens skyld, så tæller det for sammen med de andre. Altså det her, som sagt, I godt hører, det er et rigtig vanskeligt område, det her.
Et eksempel på det her, som igen som Arbejdsskadestyrelse selv nævner, det er, at indsamlere til landsindsamlinger, de skal være omfattet af en arbejdsskadeforsikring. Fordi hvis man går ned igennem listen, der er jo nogen, der instruerer dem i, at de skal samle ind. Ikke hvordan de skal samle ind, men hvor skal de gå henne, kan man sige, og hvornår skal de gøre det. Formelt over underholdsfor, der er et eller andet, og der er jo en eller anden, sådan, der er chef for indsamlingen i lokalområdet, og ligesom fordeler de frivillige ud på opgaverne. De udfører nogle arbejdsopgaver, som foreningen skulle lønnet ansat til. Det ved jeg ikke, om de vil være lønnet ansat, men altså, igen, de gør jo noget, som er til gavn for foreningen, uden de selv får noget ud af det. Så det er sådan et af de områder, hvor Arbejdsskadestyrelsen har sagt, helt entydigt, landsindsamlinger, frivillige, der ikke er medlemmer, de skal være dækket af en arbejdsskadeforsikring. Det, der så gør det ekstra morsomt her, det er jo så, at dem, der er medlemmer af foreningen, skal ikke være dækket. Fordi hvis vi tager Røde Kors for eksempel, der er en del af formålet, det er jo at samle penge ind til almen velgørende formål. Så der vil man sige, at det er en del af formålet, og det at samle penge ind, det er en ganske almindelig del af Røde Korsets virksomhed. Så hvis man er medlem, jamen så er det en del af et normalt medlemskab, så der skal man ikke være dækket. Så man kan altså have to indsamlere, der går lige ved siden af hinanden. Den ene, der er medlem af foreningen, den anden, der ikke er. Og de vil være fuldstændig forskelligt forsikringsdækket. Alt efter, om de er medlemmer eller ej. Så I kan også se, at det er et meget, meget besværligt område, det her. Men det er sådan i overordnet træk, så er det, kan man sige, det, den sondring, der ligger her. Og igen vil jeg bare gentage, at grunden til, at det er afgørende vigtigt at forholde sig til det her med arbejdsskadelovgivningen, det er jo, fordi det er en lovpligtig forsikring. Hvis man skulle have tegnet en sådan forsikring og ikke få gjort det, så bryder man loven. Og det er bestyrelsen, som sagt, som er arbejdsgiver og har ansvaret. Du ser endnu mere skræmt ud, end det med bestyrelsesansvar. Godt, her har jeg bare lige skrevet noget af det samme op for ikke-medlemmer. Det er bare lige skrevet op, sådan at lidt for og imod, så det måske lige bliver lidt lettere at overskue. Så, ellers så er det det samme indhold, der er der. Altså det, man kan sige, der er lidt morsomt, eller ikke morsomt, men det er interessant, det er jo, at igen, jo mere man instruerer de frivillige, jo mere ansvar påtager man sig som arbejdsgiver, jo mere taler for, man skal tale for. Altså hvis nu vi har en gruppe frivillige, som skal rydde grunden omkring spejderhytten, og vi bare sådan siger, her er der 5 motorsave, og nu går I bare i gang. Og hvis I går i gang med det, jamen altså, så er det deres eget ansvar, kan man sige. Så har de jo valgt selv at påtage sig ansvaret. Men hvis vi begynder at instruere dem i, hvordan man bruger en motorsave, hvordan sikkerheden skal være, så påtager vi os et ledelsesansvar. Så påtager vi os de facto et arbejdsgiveransvar. Så det er sådan, det virker lidt mærkeligt, ikke også? Men sådan er det faktisk. Så man skal passe på, at man ikke instruerer for meget. Når vi taler frivillig uden for foreningen, vel at mærke. Faren inde siger stop, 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 så har man lige pludselig et ansvar. Ja, det skal man faktisk også lade være med. Så er der noget andet omkring, kan man sige. Der er også noget lovgivning omkring, man skal yde hjælp til mennesker og så videre. Så det kommer sådan lidt i konflikt der. Så. Men man skal ikke stoppe dem, inden de har taget benene af i hvert fald. Man skal vente til, de har taget benene af. Med. Nå. Hvad betyder det her? Jamen, jeg har bare lige skrevet nogle lige lidt ekstra opmærksomhedspunkter på her. Hvis der skulle have været tegnet en lovpligtig arbejdsskadeforsikring, så dækker en privat fritidsulykkesforsikring ikke. Og det er bare fordi, det er der, at problemet, udover kan man sige det der med, at bestyrelsen er ansvarlig, så opstår problemet der, hvor hvis jeg som frivillig nu kommer til skade i forbindelse med mit frivillige arbejde, og jeg skriver en skadesanmeldelse til mit eget forsikringsselskab. De fleste af os har jo en fritidsulykkesforsikring, måske som en del af vores familieforsikring. Hvis jeg skriver en skadesanmeldelse, hvor jeg skriver netop, jamen vi skulle rydde grunden for træer, og jeg fik en motorsav stukket i hånden, og der var en af de der spejderledere der, som fortalte mig alt om, hvordan jeg skulle bruge den, og da jeg så begyndte at starte den op, så skar den benet af mig. Så vil mit forsikringsselskab sige, jamen det er fint nok, kære ven, men det var ikke fritid. Teknisk set, så var du på arbejde, fordi du var under instruktion. Der var en arbejdsgiver, som du var under instruktion af, og så er det arbejdsgiverens lovpligtige arbejdsskadeforsikring, der skal dække dine skader. Så derfor, vi oplever hvert år frivillige, som kommer, kan man sige, falder ned imellem sprækkerne, så at sige, fordi de tror, de har en forsikring, der dækker selv, men det har de ikke. Man kan tage en heltidsulykkesforsikringer, men det er de færreste, i hvert fald når man er på arbejdsmarkedet, der har det. De fleste af os, der har et lønarbejde, vi har kun en fritidsulykkesforsikring, fordi vi siger, at når vi er på arbejde, så har arbejdsgiveren allerede dækket os der.
Hvad tænker du på? Der kan også godt ske nogle skader, hvor man kan diskutere, var du da frivillig, eller var du da så var vi skriver rolle. Der kan godt ske nogle skader, hvis man er på vej derhen, og altså... Altså snakker du om heltidsulykkesforsikring nu? Ja, den er fin. Okay. Jamen det var en anbefaling om at tage en heltidsulykkesforsikring. Ja. Og det kan man også vælge at gøre. Man skal så bare være opmærksom på igen, altså arbejdsskadeforsikringen, der er simpelthen en lovgivning omkring, hvilke erstatningssummer man får for forskellige typer af skader. Der går man ind og vurderer, hvor meget arbejdsevne mister man osv. Og så er det jo det, der udløser en erstatning af en eller anden størrelse. Ulykkesforsikringer, de kommer jo alle mulige størrelser og udgaver. Så der bestemmer man jo selv, hvor meget dækning man vil have. Det er bare for at sige, størrelsen på erstatningen behøver sikkert være den samme, alt efter om det er en ulykkesforsikring eller en arbejdsskadeforsikring. Nå. Ja, det har vi været inde på. Hvis der skulle være tegnet lovpligtig arbejdsskadeforsikring, så kan bestyrelsen sidst indgøres personligt ansvarlig for en eventuel erstatning. Og så skal man også lige være opmærksom på, det her nede, det er arbejdsgiver, nu har jeg sat det anførselstegn, men altså det er foreningen, som har pligt til at anmelde en arbejdsskade. Så hvis man har en arbejdsskadeforsikring, som dækker nogle af sine medlemmer, eller nogle frivillige i øvrigt, som laver opgaver, og de kommer til skade, så er det altså ikke dem, der skal anmelde arbejdsskaden, det er foreningen, der har anmeldelsespligten. Så det skal man også lige sørge for at have et system til at samle op på. Altså, man skal sørge for, at de frivillige ved, at de skal fortælle det til nogen i foreningen. Og så skal man så sørge for at få sendt den her anmeldelse videre. Og hovedreglen er, at man har 9 arbejdsdage til at sende sådan en anmeldelse. Så det er altså relativt hurtigt, den skal afsted, hvis man skal holde sig inden for lovens rammer. Det er sådan, det er så den, hvis man selv som lønmodtager kommer til skade, så har man op til et år til at anmelde, hvis ikke arbejdsgiveren får gjort det. Men arbejdsgiveren vil i så fald få en bøde. Fordi arbejdsgiveren har pligt til at anmelde inden for 9 dage. Hvis vedkommende så ikke gør det, så kan man selv anmelde det som lønmodtager. Men så vil arbejdsgiveren få en bøde for ikke at overholde loven. Hvis man kommer ud over et år, så er det for sent. Under andre omstændigheder. Og der kommer vi så tilbage til problemet med. Altså, jeg har oplevet sager, hvor folk har anmeldt, at de kom til skade til deres eget forsikringsselskab, til deres egen ulykkesforsikring. Og så går der mere end et år, inden at de får truffet en afgørelse, der så hedder, at vi mener ikke, at vi skal dække, fordi at, det var en arbejdsskade. Og så kan man ikke anmelde den, fordi der er gået mere end et år. Så det er også der, hvor folk kan komme i klemme. Ja, konkret spørgsmål. Ja. Det er jo blevet meget moderne at få folk til at slå med i naturområder, og det bliver organiseret som noget, altså det er jo ikke nødvendigvis medlemmer af den pågældende forening, det er naturfredningsforeningen. Det er jo bare nogen, man kommer i sundere, når ja. Hvordan står man der, hvis de kommer til skade? Altså igen, så afhænger det helt af den konkrete måde, det er gjort på. Altså hvis der er nogen, der instruerer dem i, hvordan... Altså hvis der er en fra Naturfredningsforeningen, der kommer og underviser i, hvordan man slår med læ, ja, så har man påtaget sig en instruktionsbeføjelse. Og så vil man typisk skulle have en arbejdsskadeforsikring også. Nå, det var arbejdsskadeområdet. Ja. Hvis nu vi tager det med spejderne igen med motorsaven, og de ikke er instrueret, så er der jo ikke tale om et arbejdsforhold. Og i tilfælde, han så skærer ben af, er man så anmeldelsespligtig? Nej, i den situation er man ikke anmeldelsespligtig fra foreningens side af, fordi så er det vedkommendes egen forsikring, der skal dække det. Og så skal man, der er det jo vedkommende selv, der skal anmelde det til sit uagtigt det er sket på ja. Fordi i den situation, der er det jo bare fritid, kan man sige, ligesom alle mulige andre fritidsaktiviteter. Der er der ikke noget med, hvor det er, det sker henne. Det er det samme, hvis du kommer til skade i storcentret, for eksempel. Altså, hvis ikke storcentret har et ansvar, så er det jo din egen forsikring, der skal dække, og så er der dig selv, der skal anmelde det. Også selvom det er sket på en andens grund, så at sige. Så det er kun på, hvis det er arbejdsskadeforsikring, at det er arbejdsgiveren, som har anmeldelsespligten. Godt, så har vi de her kollektive ulykkesforsikringer. Vi har været lidt inde på det. Altså, hvis vi har grupper af frivillige eller medlemmer, som ikke er dækket af en lovpligtig arbejdsskadeforsikring, så kan man vælge at tegne kollektive ulykkesforsikringer. Men det er et valg. Der er mange af de store landsorganisationer, som har sådanne forsikringer. Altså Idrætten, Røde Kors, Ældresagen osv., der dækker alle deres frivillige. De har simpelthen forsikringspakker, som dækker alt det her. Men som sagt, de dækker medlemmer, frivillige osv., hvis de kommer til skade i forbindelse med deres frivillige arbejde. Man kan også godt nøjes med at tegne for nogen. Man kan jo vælge at sige, at dem der render rundt med motorsaven, de har måske en særlig risiko, så det er dem, vi vælger at tegne det for. Alle de andre medlemmer tegner vi ikke for. Det vælger man selv, hvor mange der skal være dækket, og som sagt, hvor stor, altså hvor dyr forsikringen skal være. Ja. Skal der være navn på, eller siger man, at vi har 20, der gør sådan og sådan 2 gange om året?
typisk vil man sige, at det er en gruppe, der består af så og så mange, der udfører cirka så og så mange timers frivilligt arbejde. Det er den måde, de fleste gør det på. Og igen, det kan ikke erstatte en lovpligtig arbejdsskadeforsikring. Husk det. Det er først kigger man på arbejdsskaden, og så er det dem, der ikke er omfattet, som vi har her i den kollektive ulykke. Og så det, vi snakkede om, kommuner kan til udgangspunkt ikke tegne sådan en forsikring, men det kan de formentlig fra 1. juli næste år, hvis lovgivningen bliver vedtaget. Men det bliver op til kommunerne. Det er ikke det samme, som kommunerne skal. Der bliver det, men kommunerne får mulighed for nu at vælge, om de vil tegne en sådan, for de frivillige, der udfører opgaver for kommunen. Så er der en erhvervsansvarsforsikring. Det, vi har talt om indtil nu, det er jo, hvis frivillige eller medlemmer selv kommer til skade i forbindelse med, at de laver frivilligt arbejde. Erhvervsansvar handler om, hvis du kommer til at gøre skade på andre. Hvis du det har med motorsaven kommer til at svinge den rundt, så der er en anden tilfældig forbipasserende, der får skåret benet af. Hvem er det så, der har ansvaret? Det kan jo både være den forbipasserende, så egen ulykkesforsikring. Det kan være ham, der svinger motorsaven, som har en ansvarsforsikring. Igen, de fleste af os har jo sådan privat ansvarsforsikringer. Og det kunne jo også være spejderforeningens forsikring, eller der har forsikringsansvaret. Hvis det er spejderforeningen, der har et forsikringsansvar, så kan man tegne det, der hedder en erhvervsansvarsforsikring, som dækker det. Altså det er der, hvor man kommer til at gøre skade på en tredje part, så at sige. Nu har jeg sådan bare lige taget for sjov skyld taget det juridiske grundlag med. Fordi det er faktisk den her lovgivning, der stadigvæk er gældende på det område her. Altså, den har ikke været ændret siden 1683, når det handler omkring erstatningspligt over for tredje mand. Og det, der står, det er, end giver husbunden sin tjener eller anden fuldmagt på sine vegne at forrette noget, der bør husbunden selv at svare til, hvad derude i forses af den, som han fuldmagt givet haver, og at han nemlig gensøge opretning. Det er jo tydeligt for en mere. Det, der sådan set bare står her, det er, at det ikke tjeneren, det er husbunden, der har ansvaret, hvis tjeneren kommer til at gøre skade på en anden. Og det er stadigvæk det princip, der er gældende, og det er faktisk som sagt også den paragraf, der er gældende, når det handler om erstatningsret. Så erhvervsansvar, det dækker skader, som skyldes foreningens aktiviteter og eller uforvarende forårsaget af personer, der handler på foreningens vegne. Så jeg har talt omkring det der med personer, altså hvis der er medlemmer eller frivillige, der handler på foreningens vegne og kommer til at gøre skade på nogen, jamen så kan der være et erstatningsansvar, der falder tilbage på foreningen. Men det kan også være, hvis foreningen ejer en ejendom for eksempel. Hvis man ejer en ejendom og ikke får ryddet sne inden for reglerne om morgenen, og der er en, der falder, jamen så kan erstatningsansvaret jo også falde tilbage på foreningen. Så det er ikke kun personer, det kan også være ejendele, der kommer til at gøre skade på andre. Et af de sådan sjovere eksempler, som jeg var udsat for, det var i Nordjylland, hvor jeg holdt det her foredrag for nogle sådan borgerforeninger. Og der var flere af dem, som havde flagalleer. Så der kommer vi til at snakke om, hvis nu at sådan en flag falder omkuld og banker ned i hovedet på en eller anden. Og det finder ud af, der er I nødt til at have en erhvervsansvarsforsikring, der dækker det. Fordi det vil være deres ansvar. I hvert fald, hvis flaget ikke er vedligeholdt ordentligt. Hvis det der kan være noget force majeure, hvis der kommer en pludselig vindpus, som man ikke kunne forudse. Men hvis det er fordi, at det viser sig, at stangen alle rødden, så den brækker, jamen så er det foreningen, der har ansvaret, og så skal de dække en eventuel erstatning. Igen, den er ikke lovpligtig, så det er et valg, om man vil tegne den eller ej. Men det er jo klogt at gøre det, hvis man har en stor risiko, eller har en eller anden form for risiko. Afgrænsningen i forhold til personer følger i vidt omfang afgrænsningen for den lovpligtige arbejdsskadeforsikring. Altså det er for at sige, hvem er det, der kan komme til at gøre skade på en tredje person, og hvor ansvaret falder tilbage på foreningen. Det er typisk dem, som er omfattet af den her lovpligtige arbejdsskadeforsikring. Fordi det er der, hvor vi betragter dem som ansatte, ulønnede ansatte. Og det vil sige, det er så også der, hvor ansvaret, det er der, hvor de er tjener for husbund. Så afgrænsningen er i stort træk. Lad os bare sige, afgrænsningen, sådan en søndag formiddag her, kan vi godt tillade os at sige, afgrænsningen er den samme. Hvis man skal have en lovpligtig arbejdsskadeforsikring, så er det værd at overveje, at man også vil have en erhvervsansvar for de frivillige, som er omfattet af arbejdsskadeforsikringen. Fordi igen, private ansvarsforsikringer vil som udgangspunkt ikke dække foreningens erstatningsansvar. Altså man kan ikke komme og sige, at jeg har jo min egen privat ansvarsforsikring, så jeg dækker det bare selv. Fordi der vil ens eget forsikringsskab sige, jamen teknisk set var du på arbejde, så det er din arbejdsgivers ansvarsforsikring, der skal dække i den situation her. Godt. Tiden løber. Godt. Jamen, der er nogle flere slides her og så videre med andre typer forsikringer, men det her det er de vigtigste.
som vi har været igennem nu. Ellers kan jeg anbefale, på mit arbejde, der har vi en hjemmeside, der hedder frivillighed.dk, og på den, der har vi forskellige sådan elektroniske guides liggende om forskellige sådan foreningstekniske spørgsmål, og der ligger en række guides omkring forsikringer. Der ligger blandt andet en hel guide omkring det her med arbejdsskadeforsikring, så der kan man læse mere om det, og forhåbentlig sådan blive lidt klarere på det. Fordi det er et besværligt område, det her. Men jeg håber, I fik en lille smule noget at få lidt indtryk af, sådan både bestyrelsesansvar og forsikringer. Og så vil jeg prøve at holde mig til tiden, og så stoppe nu. Ja. Tusind tak, Hans. Jeg er helt sikker på, at der er nogen herinde, inklusive undertegnet, der er blevet meget klogere på nogle ting. Og det er nogle ting, jeg får stillet rigtig mange spørgsmål omkring. Så jeg tror, det er vigtigt at få de her frem. Og det er dejligt, at vi må bruge dine slides, så det er fint at henvise til frivillig.dk. Ja.